Seneste nyt. Over hele verden er der mennesker, som er blevet angivet for at have mystiske kræfter, som lige pludselig er kommet. De kræfter har normalt været mærkelige og uforklarlige, som ham, der kunne starte en mild tyngdekraftskilde i sine hænder. Wait, what? Har du hørt, hvad der er sket? Har jeg ikke set, at ham der i nyhederne siger, at folk har fået sådan evner, som der er unaturlige? Ja. Oh ja, by the way, jeg kan lave stole. Wow. Ah, hvad? Den stolealarm. Det spredes over hele verden. Der er hele tiden flere og flere, som får disse mærkelige og uforklarlige evner. Evnerne vises tilfældigt og ved tilfældige mennesker. Du kan få en evne når som helst, og andre kan få en evne når som helst. Hvordan vil vores verden se ud efter dette? Vil menneskeheden rejse i tilstedeværelsen af disse evner, eller vil den falde i anarki?